Godmorgen. Godmorgen. Du ved godt, min gik, det ikke kan tåltrække. Hvordan går det på arbejdet? Travlt. Og de er okay, dem du arbejder med? Henrik sagde noget om, at de ikke er så søde derinde. Hvad? Nej. Jeg synes simpelthen, at tonen ændrer sig lidt. Hvad mener du? Du kan da altid snakke med os. Nej, men vi taler om mig. Sidde inde på et kontor alene, dag ud af dagen. Jeg vil blive skør. Det, Anne-Lise oplever, det er jo hendes virkelighed. Iben, hallo, rolig. Jeg kan slet ikke høre, hvad du siger. Der er lidt ekstra sikkerhed lige i dag. Malene og Iben har modtaget nogle ubehagelige trusselsmails. Hvad? Jeg kan ikke bare prøve at have et professionelt forhold herinde, hvor I ikke generer mig, jeg ikke generer jer. Altså, hvad mener du med, at du har generet os? Altså, man kan fortrænge, at man gør ting, hvis man er bange nok. Gunnar. It is therefore my privilege and joy to bring you death. Iben har ret. Vi dyr. Hun har skrevet trusselsmails. Og indtil videre er der ikke noget, der tyder på en forbrydelse. Du kan blive undtagelsen for reglen. Men selvfølgelig er det ikke dig. Du har din frie vilje. Jeg prøver bare at forstå det. Hallo!